Okay, så det vi skal i gang med, det er at kigge på en 104 split push. Og så tænker man sikkert, hvad betyder 104 overhovedet? Jamen det betyder, at der er en person, der går op i toplanen, 0 personer, der går ind i midtlanen, og 4 personer, der går ned i botlanen. Så når man snakker om en 104, så betyder det 1 op i top, 0 i midt, 4 i bot. Man kan også lave den omvendt, hvor man siger 4, 0, 1, så 4 op i toppen, 0 i midtlanen og 1 nede i botlanen. Yes. Så skal vi have kigget på, hvordan vi lige gør det her. Så det første, vi skal gøre, det er at sætte mappet op, så vi er klar. Det vil sige, at vi skal have fjernet de to første tårne, både i toplanen og i botlanen. For at kunne få fjernet i hvert fald de to tårne, tiertårne, der skal vi nok også have fjernet et enkelt midttårn. Yes. Så skal vi lige have fået alle modstanderne tilbage i basen. Og det gør vi, whoopsie, ved at smide dem hjem. Og så leger vi, at toplaneren, han skal til at finde en wave, fordi det er ham, der skal ud og split pushe. Han skal til at fange waven helt heroppe, mens resten af holdet, de er allerede godt på vej opad i botlanen med en wave. Så det, der sker nu her, det er typisk, at pressure, altså presset, som modstanderen kommer til at føle, den er skævt fordelt. Fordi nu her, der kommer de her, de kommer til at ramme basen hurtigere, end vores toplaner den gør. Og det, der typisk kommer til at ske, så det er, at man lægger pres for hurtigt på, og så tager enemy team med alle deres spillere og engager på vores hold, fordi at vi er i undertal, for vores toplaner er jo et andet sted, og det kan de jo se på grund af minions. Så det, man typisk skal gøre, det er, at man bliver nødt til at vente. Så man skal lige have sat det korrekt op. Så det vi gør, vi skal have nogle wards ud. Et fordel vil være at have et ward her. Og en ward her. Og en ward her. Yes. Toplaneren må meget gerne have en, hvad hedder det, en trinket ward. Som enten kan stå her, eller her. Gerne begge to, hvis han har råd til det. Godt. Når han kommer opad, selvfølgelig, ikke? Eller så kan han have blå eller hjælp fra nogle andre, når man kan sætte det op tidligere. Så det man gør, det er egentlig bare, at man som det hold, der sidder nede i botlanen, har god vision, så man ikke kan blive flanket på. Vi sørger så for at stille og roligt bare holde waven i nogenlunde position her omkring. Vi behøver ikke at pushe den højere op, vi behøver ikke at gå højere op. Vi skal bare holde minion waven nogenlunde foran deres dørstep, fordi at vi skal vente på, at vores toplaner han pusher indad. Når vores toplaner så har fået waven cirka det samme sted hen, så er det, at vi skal begynde at arbejde. Så er det, at vi begynder at kigge ned og lede efter den næste wave, der kommer op. Og når det man så gør, det er, at med den wave, der kommer ind, det er så der, man lægger sit push. Når man lægger sit push med en minion wave, så er der typisk en fra modstanderholdet, der er nødt til at reagere og fjerner sig. Og så bliver det lige pludselig en fair fight, fordi det er en mod en, og det er 4 mod 4. Og så er det, man kan lægge presset opad. Det, man så skal hele tiden holde øje med, det er at sørge for, at de ikke grupper op og engager i flertal, eller der er ikke nogen, der rotater over og engager i flertal, for eksempel. Så det vil sige, at man hele tiden prøver at lade minionsene gøre arbejdet og presse dem ind. Og når der, så holder man øje med, hvor mange der er på den her side. Så hvis man kan, så må man meget gerne snige sig en ward over på den anden side, så man kan se, hvornår de rotater. Og ellers så handler det bare om at hele tiden at holde øje. Så snart der er kun en mod en, så er det nemmere at lægge pres på. Det vil sige, at de kan lægge meget mere pres på og lægge damage ind på tårnet. Og når der så er en, der måske vælger at sige, jamen jeg kan ikke holde presset, mates, så er der en, der smutter med over for at hjælpe. Og så er botlanen i overtal, og så kan de lægge et skarpt pres og få AD carry'en op og auto-attack på tårnet, imens midlaneren og jungleren beskytter, og supporten leder efter muligheder for at disengage i tilfælde af, at de nu begynder at engage
med fuld styrke. Så det handler om, at når minion waven rammer ind på tårnet, så lægger man noget pres på, og når der er ved at være en to minions, som er tilbage, så er det, man releaser pressure. Så lader man det være. Så går man tilbage og venter på næste minion wave, og så presser man op igen. Yes. Det betyder altså også, at det er den ene mulighed for at give og tage pressure. Den anden mulighed er jo selvfølgelig, at når der kommer en hjælpende mate, fordi ham her, han lægger mega meget pres på, sidder lige og fighter lidt, så der kommer der en mate over. Og sekundet, der kommer mate over, så skal ham her, han skal tilbage i det sikre zone, og bare sidde og holde minionwaven, så sørge for, at den bliver ved med at presse ind imod dem. Men han står sikkert. Og det betyder, at botlanen kan lægge mere pres. Så lægger de hyper meget pres, og bare presser sig ind, for så meget damage, de overhovedet kan. Og når han så begynder at gå tilbage igen for at hjælpe sit hold, så er det, at botlanen går tilbage i deres sikre spot. Og toplaneren, han presser sig ind med næste minion wave, og lægger rigtig hårdt pres. Så det her med at være tålmodig, og give og tage pres på sit hold, og vente på minion waven som pres, gå ud i god tid, fordi hvis man ikke går ud, inden de her 2-3 minions, de er døde, jamen så er det, at man risikerer, at de hopper ind, og man bliver fastlåst lige pludselig i turret dive, fordi at vi på det her tidspunkt kan clear minion wave så hurtigt, at man kommer til at fighte under turret, som man ikke har lyst til. Så det er det, man lige skal tænke på, når man laver en 1-0-4 split push.